Hej alle sammen. Religion og sten er noget, mange kan sætte sammen, men den automatiske tanke, som vil forbinde de ting, er en ret negativ en om, at man bruger stening i mange forskellige religioner. Toren er også fyldt med stening i flere steder. Så sten er ikke nødvendigvis en positiv ting. Men Toren har faktisk mange gode, positive historier om sten. Vi kan med det samme tænke på stentavlerne, som har en betydning. I vores afsnit læser vi om, hvordan israelitterne skal løfte nogle sten og male dem og skrive Toran på dem. Det skal være sket, når man kommer ind i Israels land. Og så skal man også bygge et alter. Og der begynder det at være lidt besværligt, fordi man får en specifik regel om det alter, at man skal bygge et alter af sten, misbach avanim. Men man har denne begrænsning, at når man bygger denne alter, lotter nifa lehem barzel. Det er sten, som du ikke har svunget jern over. Det gør det vanskeligt at bygge et alter. Når stenene, jeg ved godt, de er ikke helt lige, og det ville have været meget nemmere, at man kunne bygge noget, som er helt, som er struktureret. Men nej, man må ikke skære dem, men der må ikke være noget jern, som kommer over disse sten. Avanim shlemot. Og det ord med avanim shlemot, man kan forbinde til mange ting om, hvordan vores tjeneste til Gud kan være hele sten. At vi er forbundet til naturen, som den er. Men rabbinerne har taget det endnu en skridt, hvor de talte om de der hele sten, avanim shlemot, og kom til roden af ordet shalem, som er selvfølgelig forbundet også med shalom. Helt shalom, fred. Og så siger de, at formålet med at bygge alteret af hele sten, det er fordi alterets formål er at skabe fred i verden. Og Rabban Yochanan ben Zakkai fortæller i Talmud, Rashi bringer det også, og siger, at tænk hvor utroligt det er. Toren beskytter de sten, fordi de skal bringe fred i verden. Og det er sten, som hverken ser, eller hører, eller snakker, men så snart at de er med til at skabe fred i verden, så må man ikke svinge jern over dem. Man må ikke skære dem. Toren beskytter de sten. Og så siger Rabban Yochanan ben Zakkai, det samme skal ske til de mennesker, som forsøger at skabe fred i verden. At den, som får fred mellem en mand og sin kone, mellem familie til det og familie, mellem en og sin næste, endnu mere, han skal blive beskyttet. Jeg synes, at det er noget, vi kan lære fra dette alter, at vi skal forsøge at være ligesom et alter, som skaber fred i verden. Og være helt. En del af at skabe fred er forbundet med at være helt i det sted, hvor man er. Og så vide, at det ikke er en konkurrence. Man kan ikke skære en sten, for at den anden sten skal komme ind. Vi skal finde en måde, at vi kan bygge noget, hvor alle har plads ligesom de er. Uden at de skal skæres for at tilpasses. Vi kan være helt. Og faktisk på den måde skabe en ægte fred mellem mennesker. Lad os gøre det. Det er vores pligt. Shabbat shalom.